spoiler alert, der skete ikke noget sjovt. Hvad jeg egentlig lavede mig efter, at jeg filmede det der, det var, at jeg gik i gang med at redigere et video der. Og så gik jeg i seng klokken 3 nat for at redigere. Little black dress, du ved. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at prøve disse pæne, pæne, pæne kjoler. Thank you.
Mm-hmm.